Er du klar, Jan? Ja. Yeah. Har du de der spørgsmål klar? Ja. Så, Jan. Der er pølser. Ej, de stinker lidt. Ja, det gør du også. Hej og velkommen til Spørge Kasper. I dag der har vi Jan med. Tvunget med. Men vi, Jan, vi har... Ej, kæft, du er... Jeg har lige vasket de her bukser, jeg mener. Jeg skal aldrig nogensinde tage rent tøj på, når jeg går over til dig. Det er derfor, jeg har det heller aldrig rent tøj på. Kan lad være. Nå, hvad her det? I dag der skal vi lave pølsevideo. Jeg har fået Jan til at skrive 8 spørgsmål til mig. Jeg sagde til Jan, du skal bare gå til den, Jan. Hvis jeg så ikke vil svare på det, så siger jeg, no, I'm not gonna answer that, Jans. Og så skal jeg sluge en pølse. Spørgsmålet er sådan, okay Jan, prøv lige at slappe af, din store fede idiot. Så sluger jeg en pølse. Jeg synes, det her er verdens dårligste idé. Jeg er meget bange for, altså du kan blive kvalt i sådan en akab. Jeg har slugt nok pølser, jeg har aldrig blevet kvalt i dem. Eller så er jeg nok ikke siddet her i dag, Jan. Ja, så jeg synes ikke, I skal gøre det her. Det er kæft, der er idiot. Aldrig sluge pølser. Nej. I ser ikke jeres fars. Kæft, det er ikke sjovt. Men lad være med at sluge pølser, fordi I kan hurtigt få dem galt i halsen. Det ved Jan alt om, fordi han har engang slugt masser af pølser til sådan en halvbal. Det var lidt sjovt. Tak. Første spørgsmål her til Kapsen. Kom med, Jan. Okay, Kap. Ja? Hvad hed dit første marsvin? Det kan jeg godt svare på, Jan. Ja. Consalis. Hvorfor? Det er fordi... Det ved jeg, det er fordi jeg... Hvor mange har du egentlig haft? 23. Hvordan kan du have så mange? De døde bare. Stille og roligt hen ad vejen. Okay. Det var på halvandet år, jeg havde 23 marsvin. Så måtte jeg så ikke få flere til sidst. Det forstår jeg godt. Jeg tror... Ja, okay. Det blev ikke det, der skal sluge. Nej, jeg skal ikke sluge. For... Pølsen, ja. Duer du pølsen? Nej, jeg gider ikke. Ej, lad være med at holde den. Yeah! Så næste spørgsmål, Jan. Jans mand. Det indleder mig simpelthen til det næste spørgsmål, Kæft. Yes. Hvad skete der med træsko? Kæft, det er simpelthen for ristet, det her. Okay. Ja, det er spørgsmål. Jeg har ikke gået til pølseslugning, men det kan man jo godt sige, når man har gjort det hver aften i hvert fald i 12 år. Ja, jeg synes, det er meget, meget nøjere end, Kæft. Jeg synes faktisk, det er skal ikke gøre det derhjemme i hvert fald, medmindre I er professionelle. Hvad størrelse bruger du i sko? Det vil jeg ikke svare på, Jan. Hvorfor? Det vil jeg bare. Det svarer jeg simpelthen ikke på, Jan. Ja, bliver du værd med det der vand? Den skal jo dyppes i vand, Jan. Jeg tror, jeg har teknikken. Jeg mener, det er sygt mærkeligt, det her. Kæp. Hvor kan jeg lige ud, Jan? Ej, jeg synes, det er nøjeren. Hvilken årstid er din yndlingsårtid? Det kan jeg godt sige. Det tør jeg godt sige. Ja. Det er, hvad her, det, når sådan brisen den begynder at ændre sig. Det giver jo ikke mening, det gør den hele tiden. Sommeren er nok mit yndlings. Jeg kan godt lide vinter og efterår. Jamen, du skal jo vælge én, Kap. Du kan ikke sige alle, der er her. Det er jo meget snæversynt, Jan. Jeg kan godt lide forår, jeg kan godt lide vinter, og jeg kan godt lide sommer. Okay. Jeg kan lide alle årstal. Okay. Fordi er du så deprimeret alle andre årstal, eller hvad? Årstal? Så skal du have den ikke. Nej, jeg skal fucking ikke give det deres pølse med det. Du ikke, Kap. Du skal ikke kaste en pølse efter mig, det gider jeg ikke. Du er så klam, mand. Du skal ikke røre mig. Den er tør, den her hånd. Hvorfor er det dine negle? De er helt sort, jo. Tina, hendes kat, den... Hvad har du gjort med den Kap? Ja, jeg har hjulpet den for helvede. Tina, hun har klaget over den her pivet i meget lang tid. Så fandt jeg ud af, at den har slået den her reps i røven. Reps? Ja, det har du sgu da også selv, det der reps i røvhullet, har du ikke? Nej. Når der er lort, der hænger i hårene, så her det reps. Så det er jo dinglebær. Jamen, det har jeg ikke, Kap. Videre til næste spørgsmål. Det er meget normalt at have lort i røvhullet. Nej, det synes jeg altså ikke. Prøv at høre, du tør dig, ja, men derfor kan der godt hænge lort. Jeg synes, det er meget underlig samtale nu. Det her spørgsmål er et spørgsmål, jeg har tænkt over, lige siden jeg faktisk har lært dig at kende. Så kom, hvis du aldrig har turde at sige det, din bøs. Hvor tit går du i bad? Det kan jeg da godt svare på, Jan. Det er overhovedet ikke et kritisk spørgsmål for nogen måder. No. Men jeg ved ikke, om der er nogen derude, der gider at høre på det. Så jeg ved ikke, om jeg skal sluge en pølse, eller... Jeg tror, på en god mund, så er det nok...
i gag og vugle. Det tror jeg simpelthen ikke på, Cap. Jeg tror, du kalder bullshit. Jeg tror, du får det til at lyde, at du kommer til at lyde meget renere, end du faktisk er. Jamen, man kan jo godt gå i bad, uden man bliver helt ren. Hvis du bare lige hurtigt under vandet. Cap, prøv at høre. Jeg boede med dig en måned, og jeg så ikke dig gå i bad. Jeg boede faktisk med dig i 2 måneder. Det var da, fordi du ikke kiggede på de rigtige tidspunkter. Nej, det passer. Jeg har heller ikke aldrig set dig gå i bad. Jeg står jo ikke og kigger på dig, mens du står i bad. Står du og venter på, at jeg går i bad så, eller hvad? Du behøver sikkert gå i bad, så længe du tør dit røvhul ordentligt. Men det gør du jo heller ikke. Når du er på besøg hjemme med mig, vi lufter ud i en hel dag. Det er ikke engang løgn. Det overdriver jeg. Eller så havde vi alt åbent på tidspunkt, og så da vi kom hjem igen, der stank stadigvæk. Det er ikke sådan, at dig, det er nos, Cap. Det stinker virkelig meget nos, når du har været på besøg. Du skal ikke sidde og pege med den pølse. Prøv her, du kan ikke stå og sige, der lugter af nos. Det kan lige så godt være din nos eller Amandas nos. Ej, hun har ikke en nos, Cap. Har Amanda ikke nosser? Cap, nej. Du ligner typen, der ikke har nogen nosser. Du kan ikke stå og sige, der lugter af nos, og det er min skyld. Det kan du simpelthen ikke, Jan. Jeg slugte. Hvor er det ristet? Er det? Kæft for det koger en kæft. Du må sende, den sidder sådan lidt i halsrøret. Det skal bare tyres ned ved en pøl mere, Jan. Prøv lige, du skal have et glas vand egentlig. Jeg drikker skudt vand. Jeg kan mærke den allerede på vej ude, Jan, af røvhul. Og lad være med at snakke om min nos, det giver jeg simpelthen ikke. Det er dig, der begynder at snakke om nos. Nos er sgu da nos. Det er sgu da lige meget, hvad for en nos det er. Du kan jo ikke bare så sige... Ej, Cap, det er meget specifikt. Du kan ikke bare sige, at min nos, det lugter ligesom alle andre nosser. Det gør jeg nemlig heller ikke, fordi dit, det er next level. Du stod lige og sagde, det er ikke duften af dig, det er duften af min nosser. Jeg gider ikke snakke om nosser mere nu. Nu vil jeg gerne have videt næste spørgsmål, Cap. Hvornår drak du sidst et glas vand? Et glas vand, helt normalt glas vand. Ikke engang et stort glas, bare et lille glas. Jeg har aldrig set dig drikke vand, og det skal man. Men du kan jo godt indtage vand på andre måder, Jan. Hvis du drikker en energidrik, så er der også lidt vand i. Jamen, det går direkte i leveren, Cap. Sukkerarter, protein og salt. Hvor er vandet? Jeg ved simpelthen ikke, hvad der ikke er i sådan en der. Nej, men hvis det skal være rent vand, Jan, så har jeg det vand i sidste uge. Eller, du vil heller ikke drikke vand, så længe du er under vand. Og jeg har været ude i regnvejret i her forleden. Så jeg har indtaget vand nok. Det går lige ned i huden og ind i portene. Jeg vil gerne svare dig, Jan, men når jeg ikke ved det, så kommer jeg muligvis til at sluge en pølse. Jamen, det virker også som om, at du er blevet lidt vild med at sluge de pølser. Du lukker røven, Jan. Det handler ikke om skiv om det. Du skal ikke kaste med det. Du skal ikke kaste med det pølsevand. Det klogt, Jan. Hvor gammel er du rigtigt? Jeg synes ikke, det ligner, at du er den alder, som du er lige nu. Du er simpelthen det værste. Cap, du skal ikke sluge flere pølser, det er simpelthen på nøjeren. Den røg ned, og så kunne jeg mærke, at jeg var ved at komme ud af næsen. Helt seriøst, Cap. Jeg var ved at komme ud af næsen, Jan. Nej, det kan den nemlig ikke. Så lige splittede de to og så ud af næsebordene. Cap, jeg synes fandme, det er basket, det her. Jeg har fået lavet sådan en test, hvor gammel jeg var inde i hovedet. Ja. Men de siger, minimum en gang om ugen, så skal du i pal, og så lukker du af nos. Der har vi allerede konklusionen. Hvad spørger? Jeg kan papercutter dig. Jeg kan love dig for, at du får pølse i hovedet, Jan. Og det er den pølse, du ikke vil have. Ej. Det er det. Ja, okay. Kan du ikke bare stille sidste spørgsmål, mens? Okay, Cap. Sidste spørgsmål. Cap, vil du ikke lade være med kiksene? Jeg synes, det er sygt hakket. Jeg venter bare på, at du kommer med spørgsmål. Hvad består din kørsdag? Af bølle. Af pølser? Ja, hovedsageligt. Energidrik, pølshorn og go-go's. Det er med sådan kylling og ost, der er sådan noget i. Mm. Du har smagt det. Ja, de er gode. De er gode nok. De har fået sådan nogle, hvor det er ligesom de samme, bare hvor det er en kæmpe lang chili cheese top. Har du smagt dem, Jan? Nej. Det var, vi lige skulle forbi det på vej hjem. Tror jeg ikke. Hvis jeg må komme ud. Vi kan jo godt sige til dem, at det er fordi, jeg lige skal køre dig op og hente sådan en lang pølse chili cheese top. Nej, jeg tror ikke, Tina! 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 Jeg kunne lige prøve lidt. Tina! Tina! Nej, det var fordi jeg ville høre, hvad her det min ven Christian der, han skal have sådan noget sådan lang pølse. En lang med ost i. Ja, de der lange med ost i op. Skal jeg have noget? Ja, okay. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver den.
Hold nu kæft, mand. Jeg må sgu da godt køre mig hen til lakke ind til ham. Du vil gerne have den, ja, det gør. Nej. Prøv at høre, han sidder og græder til dig! Han græder til dig! Fuck dig, din møgsue, mand! Ej, Caps, nu taler du det fandme ordentligt. Hun er en fucking sol til dig, mand! Ej, stop nu. Prøv at høre, jeg vil bare have, du smagte den der lange der med ost i, og så kan jeg ikke en ski, mand. Nu sluger jeg den her. Og du skal fandme ikke begynde at sluge på langs, Cap. Det er jo fucking nakket. Jeg glæder den, Jan. Jeg tror bare, jeg stopper her, Janni. God idé. Jeg kan. Nu sluger du det i en for at holde skyld. Ej. Altså, Cap, alle dem, du har haft alle de der pølser i munden. Faktisk alle dem, der bor her, der har været alle sammen i munden. Frank. Ja, men Cap, det er fint. Tyra. Cap, jeg tror bare, du skal slutte den. Aslan. Hvad hedder det? Bjørn. Flemming. Torbjørn. Istanbul. Jeg vil sige tak til Jan, fordi han ville være med i min pølsevideo her. Tak, Jan. Det var rigtig sødt af dig. Igen, tvunget. Og så synes jeg, at I alle sammen skulle skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange pølser I vil tro, Jan kunne have i munden på en gang. Og abonner og like den her video her. På en eller anden måde bare skrive alt muligt sødt om mig. Og så kan I gå ind på Jans kanal, og så ned i hans kommentarfelt, når I har subscribet til ham. Så går I fuldstændig amok, og så bare skriver, hvor lækker spørger Kasper. Så er hele hans kanal bliver bare bombarderet med, at jeg er lækker. Der er Vanda der, din kæreste der. Mm. Ja, I har lavet sådan en kanal sammen. I kunne da prøve at lave den her pølsevideo. Jeg tror lige, jeg springer over der. Jeg tror da godt, du kunne sluge sådan nogen der. Det er jo ikke fordi, jeg skal sige noget, ja, det gør. Men jeg tror, at Vanda, hun er rutineret til sådan en lille en her. Cap, den er for stor, den er. Ej. Cap. Jeg spørger lige Tina igen, I gør. Nej, Cap. Og så, hvad her det? Og så... Oh. Tina, kan jeg tage bilen med? Bare lige at køre Jan hjem. Hvad er Tina? Nu skal du da være med at kigge sådan der på mig. Det kan godt være, at du har vist et stedbrød, men du skal stadig kigge på os. Tina, der er værre. Prøv, jeg kan godt trække på, at du skal også få det. Hvis jeg kører Jan hjem, så kører jeg Jan hjem. Ja, og jeg er lige med. Du er kraftig, men jeg hader dig, mand. Jeg kører Jan hjem. Jan, jeg må gå... Jan? Hvad fanden laver du der? Jeg står og venter på, at du kører mig hjem. Jeg gider bare ikke køre på det. Nå, jeg tror du var gået.